Hej og velkommen til DR Update. Vi sætter fokuset på Roskilde-sagen. En 37-årig far har brugt brutal vold på sin 2-årige søn, som nu ligger i koma i Skejby sygehuset. Skal du kaste med legetøj, Søren? Skal du gøre sådan noget? Skal du kaste med legetøj, Søren, eller? Skal du gøre sådan noget? Skal du gøre sådan noget? Skal du gøre sådan? Skal du gøre sådan noget? Nu skal jeg teste fandme lige. Rulle, hvad er det, du laver, mand? Rulle, hvad er det, du laver med legetøj? Kom her, Rulle, jeg skal teste dig. Rulle, jeg skal teste dig. Kom her. Rulle, jeg skal teste dig, mand. Rulle, jeg skal teste dig. Rulle, jeg skal teste dig, mand. Kom her, mand. Kom her, mand. Som I så i videoen, blev den hjælpeløse søn brutalt tæsket af sin far. Men hvordan vil det påvirke barnets fremtid? Det kan vi spørge Mogens Petersen om. Hej Mogens Petersen, kan du fortælle os, hvordan det vil påvirke barnets fremtid? Hej Rasmus Jensen. Da det her barn kun var 2 år gammel, siger det sig selv, at barnet har en rigtig blød hjerneskalle, som forårsager rigtig store hjerneskader, hvis det bliver slået på. Og i det her tilfælde blev barnet jo brutalt tæsket af sin far, så barnet har en rigtig stor risiko for at få et dårligt syn i fremtiden, samt dårlig hørsel. Barnet vil risikere gangsforstyrrelse, altså barnet vil komme til at gå højre og venstre, og barnet vil også risikere at få det rigtig svært ved at fuldføre nøjagtige bevægelser. For eksempel vil barnet i sin klasse få det rigtig svært ved at skrive bogstaverne nøjagtigt, ligesom de andre elever i klassen. Men barnet vil også blive skadet psykisk, som for eksempel vil barnet få det rigtig svært ved at have et socialt liv i skolen. Han vil måske være fri til at gå hen i et hjørne og være alene og kede sig, mens de andre elever i hele skolen kommer til at være sammen og lege med hinanden. Så barnet vil få det rigtig svært ved at få et socialt liv i fremtiden. Og hvis det her kommer til at fortsætte, at barnet bliver slået brutalt, så vil barnet også få det rigtig svært ved at opnå glæde i fremtiden. Han vil få det svært ved at være sammen med andre, fordi ved at få tæsk derhjemme af sin far og mor, så føler barnet sig jo udenfor derhjemme. Så vil barnet også føle sig udenfor i skolen og andre steder i hverdagen. Så det afhænger rigtig meget af hinanden. Ja, det var så mit svar. Tusind tak for din hjælp, Mogens Petersen, og på gensyn.